Noah! Kom fucking gør det, stay til i morgen. Jeg gider sgu da ikke blive ved dig. Jamen jeg skal ikke bare være sammen, altså, du ved, bros og sisters, du ved. Det ender jo galt. Jeg kan ikke styre børnene, og jeg skal ud og se verden, når du behandler mig som en prostitute. Jeg vil have min frihed tilbage. Lige her, mand, altså. Lad mig give din frihed tilbage. Du er min hoved, du ved, altså, både som du er og som du bliver. Prøv, når jeg forlader dig, så har du ikke nogen forpligtelser, så jeg gør dig en tjeneste. Og jeg får fjernet min tatovering af dit navn på lænden, og jeg unfolder dig på Instagram og på Facebook. Jamen, og også, trækker likesene tilbage. Jamen, også likesene? Ja, også mit likes. Og min mor, hun kommer forresten efter min ting op i lejligheden en dag. Jamen, altså, kommer du aldrig til at tænke på mig mere? Jo, indtil min tatovering på lænden er væk. Jamen, altså, vil du ikke engang sende mig invites på Candy Crush mere? Nej. Nej, jeg modtager ingenting på poppet. Jamen, kan jeg aldrig blive mere en fremmed for dig? Der skulle da fandme ske et mirakel. Jamen, hvilket mirakel? Altså, du skal lade mig se de unge mødre, og du skal lade mig gå på arbejde, og så skal du ikke holde mig tilbage på stemmedagen. Jeg vil også have indflydelse. Ah. Farvel. Kan du have det, som du ser ud? Ah, fuck, mand.